Det er hans afsnit af Manden af Kukkassen er desværre aflyst, da det var umuligt at finde en ny studievært. Kassen har således heller ikke mulighed til at sende fraklip eller andre oldies. Desværre, for os er god dag, husk at blive indendørs, vask hænder, sprit, og vask hænder. Men bliv inden. Gud bevare dronningen af vores fædreland.